Sequoia er en virksomhed, som arbejder med at transportere viden. Dette gør de gennem en teknologisk platform, som kan samarbejde med både software og hardware. Dette kunne fx være en robotstøvsuger, et toilet eller sociale medier, såsom Facebook og Twitter. Sequoia har udarbejdet et system, som de har integreret i en interaktiv skærm, som har til formål at give både plejere og beboere mere kvalitet i dagligdagen. Vores fokusområde i samarbejdet med Sequoia omhandlede dagligdagen på Holstebro Plejehjem. Vi observerede områder, hvor vi mener, der kan foretages ændringer, som blandt andet vil give plejerne mere tid og overskud i deres arbejdsdag og beboerne mere kvalitet i deres. Plejepersonalet bruger meget tid på at opdatere og organisere de ældres aktiviteter, hvilket bliver vist på et whiteboard i hver af afdelingerne på plejehjemmet. Opgaverne, som plejerne skal udføre, er blandt andet, at de skal planlægge ture, videregive informationen til afdelingerne, foretage rundspørgsler om deltagelse på turen, indkræve betaling og ved eventuelle opdateringer skal informationen videregives manuelt. På baggrund af disse problemstillinger giver vi jer den sociale aktivitetstavle. Her ser I plejeren Liselotte. Hun står foran afdelingens nye aktivitetstavle. Hun vil nu vise de ældre, hvordan den virker. Tavlens pauseskærm viser ugekalenderen samt billeder for tidligere aktiviteter. Liselotte trykker på tavlen for at aktivere den. Frem på tavlen kommer hovedmenuen, som viser de muligheder, tavlen tilbyder beboerne. Liselotte trykker på aktivitetsikonet. Frem på tavlen kommer nu de muligheder, som beboeren har. Under aktivitetsikonet kan beboeren se, hvilke aktiviteter, som er planlagt, og informationen omkring dem. Beboerne har her også mulighed for at melde sig til aktiviteterne. De ældre har via tavlen mulighed for i fællesskab at snakke om turene og motivere hinanden til at deltage. Plejerne sparer ligeledes tid ved at kunne tilmelde alle på én gang, og betaling klares elektronisk. I denne sammenhæng bliver tilmeldingen registreret inde på den lille skærm hos den enkelte beboer, hvor de godkender en eventuel betaling af turen. Efter den forøgede tilmelding til aktiviteten går Liselotte tilbage til hovedmenuen, for at de kan se nærmere på de andre funktioner. Liselotte trykker nu på film-tv-funktionen for at demonstrere, hvad tavlen ellers kan. Velkommen til en uge, hvor vi ser tilbage på de 10 år, der er gået med lykkehjulet på TV2. De tre, der skal til fest i aften, det er Bent. Han er speditør og en synger og spiller med sin gruppe Backdoors. Vi har alene, det er vores vinder fra i fredags. For uden de to funktioner, som Liselotte og beboerne har benyttet, har tavlen også følgende funktioner: kalender, spil og billeder. Alt efter behov vil det være muligt at tilføje de funktioner til tavlen, som er ønsket fra beboerne og plejernes side. Når de ældre bliver præsenteret for teknologien i fællesskab og sammen med personalet, vækker det forhåbentlig en nysgerrighed i de ældre, så de efterhånden begynder at bruge deres individuelle skærm såvel som aktivitetstavlen.